Jeg hedder Christian Clemmensen og er direktør for GSC Anlæg og uddannet autoriseret klokkemester. Jeg, Valdemar Nielsen, arbejder hos GSC Anlæg som projektleder og er med i den daglige ledelse. GSC Anlæg er en entreprenørforretning på Vestsjælland, som specialiserer sig i jord, beton og kloak og anlægsarbejder. Vi har en bred maskinpark og kan løse opgaver inden for spildevandsrensning, kloakering, separat kloakering, betonstøbning, nedrivning, husning af beton og hudfræsning og panknusning. Vi har nogle maskiner, som nogle af de mest miljørigtige maskiner, der er på markedet. Mange af dem kan genanvendes af materialer til knusning og genindbygning af genbrugsmaterialer til gavn for både miljøet og økonomien i opgaverne. Projekterne hos kunderne løses af anlægsstruktører, rørlæggere og anlægsgartnere med professionelt mandskab, så vi sikrer, at kunderne får et veludført stykke arbejde. Det er vigtigt for os, at vi sammen med vores medarbejdere har kunden med hele vejen igennem projektet, så vi sikrer, at alle ønsker og forventninger er afstemt fra start til slut, og kunden dermed bliver mest glad for projektet. Vi siger hellere nej til en opgave, end går på kompromis med kvaliteten.